Hallo, hallo. I dag skal jeg lave en lidt anderledes video, fordi det tænkte jeg, kanalen havde brug for. Og det er ikke nogen sådan vildt, vildt anderledes video, men det er ikke noget, det kan jeg ikke engang sige, for jeg har lavet før, men det er bare på en anden måde nu. Og det, jeg skal lave en video om, det er det der med mit job, og jeg kan give nogle tips og råd til at være ungarbejder, og jeg kan give nogle tips og råd til jer, der godt kunne tænke jer at have et job. Det er den mest spændende ting, når man lige er blevet 13 år, det er at få et job, fordi man er lige blevet gammel nok til at kan arbejde og alle de der ting. Og her i Danmark skal vi være virkelig, virkelig heldige for, at man må arbejde som 13-årig, fordi f.eks. i andre lande, der skal du være 18 for at må arbejde, og det er knap så fedt. Så ja, vi så er virkelig, virkelig heldige for, at når I bliver 13, hvis jeg er blevet 13, at I så må få et job. Ja. Jeg lavede en video lige den her sidste år. Hvornår var det? Lad os lige få nogle facts på bordet. Jeg lavede en video den 7. september 2014, sidste år, omkring teenage jobs. Hvad skal jeg være? Og der var jeg sådan 14, sjovt nok. Og nu er jeg blevet 15, og jeg har fået andre muligheder for at få jobs. Og jeg bliver tit spurgt, hvis jeg nu lægger Snapchat op, oh my god, jeg skal bare arbejde, eller arbejde. Så spørger I alle sammen, næsten alle sammen. Jeg får rigtig, rigtig mange spørgsmål omkring, hvad er her, hvad arbejder du som, hvor arbejder du henne, og alle de her ting. Så det tænker jeg kommer over omkring i den her video, by the way, jeg sidder faktisk i mit arbejdstøj. I denne anledning måtte vi hellere klæde os ud. Jeg lavede en video sidste år omkring det der med at være avisbud, og hvad du egentlig kunne blive, når du var sådan 13-14 år. Nu er jeg blevet 15, og nu har jeg skiftet job, og jeg har fået et nyt job, og jeg er sindssygt glad for det, og yeah. Så der er ikke ret mange muligheder for jobs, når det er, at du er de der 13-14. Der er muligheder for at være barnepige, der er muligheder for at være hundelufter, og det er sådan nogle jobs, der bare ikke giver særlig meget. Og så er der selvfølgelig avisbud, men avisbud er virkelig det mest, wow, det mest nederen job i hele verden. Holy Jesus Christ. Eller lad mig sige det på den her måde, det er sjovt i de første 3 måneder, og så tænker man, hvorfor har jeg det her job? Fordi det er godt nok kedeligt, og det er træls, man skal udenfor, og det regner, og det er træls. Nu er det så, nu taler jeg af erfaring, jeg har været avisbud i 2 år og 3 måneder cirka. Og jeg synes, det var alt for langt at være avisbud. Jeg har virkelig gerne ville af med det her job længe, men jeg kan også lige give et lille tip undervejs her. Bare fordi du gerne vil have et nyt job, så synes jeg ikke, du skal sige op på det job, du har nu, du egentlig gerne vil af med. Jeg synes, du skal finde et nyt job, og så sige op, at du har fået det nye job. Fordi, så du sikker på, at du i hvert fald har et job. Måden, jeg fik det her job på. Min situation lige nu, det er, at jeg i sommerferien, sådan starten af sommerferien, der så jeg, det var 2 uger før sommerferien, der gik jeg rundt i Herningscenter sammen med min søster og min mor, og min mor, hun så sådan en, sådan et skilt ude for en butik, og der var et stykke papir, og der stod ungarbejder søges og sådan noget. Og det er lige præcis, hvad jeg kan blive nu, hvor jeg er blevet 15. Jeg kan være ungarbejder. For at være ungarbejder, skal du enten være 14-15. De fleste vil have dig som 15-årig, og så kan du arbejde, så kan du ellers arbejde, hvis du er 18. Fordi så er du stadig ung. Hun så det her skilt, og vi var sådan, okay, vi søger lige. Vi kørte så hjem, og jeg ville egentlig gerne have ventet med at aflevere den her ansøgning dagen efter. Men vi kørte derinde allerede. Da vi kørte hjem meget hurtigt, og så skrev jeg min ansøgning, og så gav jeg den derinde. Sådan 2 timer efter vi havde set skiltet. For det er ikke altid, at man har en ansøgning med i tasken, når man lige ser sådan et skilt. Så vi var nødt til at tage hjem og så få lavet det. Og så var det sådan måske en uge efter, så blev jeg ringet op, og de ville gerne have mig til samtale, og det var mega hyggeligt. By the way, tips til jobsamtalen. Du skal ikke være nervøs, fordi det er ikke en fremlæggelse som i skolen. Det er bare en samtale med et andet menneske. Og det burde ikke være så svært, eller medmindre du sådan frygter de her mennesker, så skal du ikke tage din jobsamtale, så er det ikke det rigtige job at vælge. Men du kommer højst sandsynligt igennem en jobsamtale igennem dit liv, fordi så er det med de fleste jobs. Så skal man igennem en samtale for at blive valgt, eller man skal kalde det. Den her kvinde, jeg var til samtale med, hun sagde så, at de havde lige nogle flere samtaler og nogle flere ansøgninger, de skulle igennem og sådan noget. Og så jeg regnede egentlig slet ikke med at få jobbet. Måske 5 timer efter, hvor til samtale, så blev jeg sådan ringet op, og jeg tog for det første ikke telefonen først. Så ringede jeg tilbage, og de talte mig så, at de havde valgt mig til stillingen, og jeg havde fået et job. Jeg var sådan, what? Tusind tak, fordi det er mit første rigtige sådan
udejob, hvad kan man kalde det. Jeg har jo arbejdet herhjemme sådan, som avisbud, og det har været sådan de trygge rammer og sådan noget. Og nu må man kaste ud på dybt vand, og man skal snakke med folk. Så jeg kom derind sådan dagen efter for at hente min trøje, som jeg så sidder i nu. Og min kontrakt. Lige endnu et tip. Husk for guds skyld at få en ansættelseskontrakt, fordi det er egentlig bevis på, at du er ansat hos dem, og du får løn og alle de her ting. Og hvis du ikke får løn, jamen, så har du den her kontrakt, du kan vise, og du så... Ja, så har du en ret til at klage, eller hvad man kan kalde det. Så hvis du ikke har en ansættelseskontrakt, så er du faktisk ikke ansat. Så jeg fik den her ansættelseskontrakt, jeg fik den underskrevet, mine forældre så den, og der var ikke noget, der var at bekymre sig over. Og så står der også noget om, hvor længe du har til at sige op og sådan noget. Og hvis der så står, at du har 14 dages opsigelsesvarsel, så betyder det, fra den dag, du siger op, der har du så 14 dage mere, du sådan skal arbejde, du har ansvar for, eller man kan kalde det. Men jeg fik så min kontrakt og mine ting og min trøje, og yay! Det var perfekt, og jeg glæder mig virkelig meget til at komme på arbejde. Det var sådan 2 dage før, jeg skulle på min første arbejdsdag, jeg fik alt det her at vide, og ja. Første arbejdsdag forløb sådan, at jeg blev bare lært op i tingene og sådan noget. Det skal man virkelig sørge for, at man bliver, når man bliver ansat et nyt sted. Fordi ellers så bliver folk trætte af, at du spørger hele tiden. Men der er for det første ingen dumme spørgsmål, og for det andet, så skal man da spørge, man skal spørge en gang for meget, en gang for lidt, fordi hvis der er noget, du er i tvivl om, så lad være med bare gøre det, fordi det kan være, det er mega forkert, det du gør, og det vil helst ikke være godt. Så endelig spørg en gang for meget, en gang for lidt. Godt komme til at spørge rigtig mange gange, mens man er ny, men det er folk efterhånden vant til, kan man vel sige, så der er ikke noget at være bekymret for der. Så det var lidt af min første arbejdsdag, hvordan jeg fik jobbet og så videre. Måske skulle jeg lige fortælle, hvad pokker jeg egentlig er blevet og alle de her ting. Jeg er blevet ungarbejder i en legetøjsbutik, der hedder Body, og den ligger ude i Herningcenteret. Jeg tror faktisk, der er en del af jer, der allerede har været ude i den butik. Fordi det er der tit, jeg går rundt og sådan støvsuger, eller sådan ruder lidt op, og så får man sådan blikket. Hvem er du? Eller jeg ved godt, hvem du er, agtigt blikket. I må hellere engang sige hej, men I skal huske på, at jeg er på arbejde, så altså, jeg har noget at leve op til, kan man kalde det, overfor min chef, I ved. Så. Det duer ikke, at jeg står og tager billeder med folk inde på mit arbejde. Det ville være sådan lidt upassende. Jeg har været derinde nu i snart 2 måneder, og det har været mega fedt at bare prøve noget nyt og få et nyt job. Og det er aldrig nogensinde præcis det samme, man laver, og det er det, jeg rigtig godt kan lide ved det her job. Fordi præcis det der med avisbud, der er det præcis, altså der kommer man ind i sådan en rutine, og jeg hader rutiner. Uanset hvor meget det egentlig er nødvendigt at have en rutine i sit liv, så gider jeg ikke have en rutine. Og det var det, jeg havde nærmest allermest ved det her avisjob. Det var bare, det var det samme. Det var den samme 30-møde, hvor man skulle hjem fra skole, sådan rimelig sent. Der stod nogle aviser, der skulle pakkes, eller så var de pakket, og så skulle man bare ud med dem. Og det kunne være, at det var pishamrende regnvejr, det kunne være, at det var snevejr, det kunne være, at det var mega varmt, og det kunne være, at det bare var sådan noget redvejr. Alligevel, de skulle bare ud. Og sådan er konsekvenserne, eller sådan er sådan er kravene, når du er avisbud. Du har ansvaret over for det her job, du skal have de her aviser ud. Og her til sidst, der var jeg bare sådan lidt ligeglad med det ansvar, og det skal man aldrig nogensinde være, men jeg var så røv ligeglad med det ansvar, altså. Og jeg kan virkelig ikke anbefale at blive avisbud, medmindre at det er dit aller første job, så du skal prøve i jobverdenen, og så kan det være, at du finder noget andet. En hjemmeside, jeg kan anbefale, hvis det er, at du søger efter job, det er ungarbejde.dk, men det er nok mest for folk, der er over 14. Der er mange jobs, hvor man skal være de her 15. Man skal på vej i 9. klasse, eller man skal være på vej ud af 9. klasse, eller man skal have alle sådan nogle ting. Eller også skal du bare gå rundt med noget, der hedder en uopfordret ansøgning. En uopfordret ansøgning, det er, når at du kommer ud med en ansøgning til en butik, der egentlig slet ikke søger noget som helst. Så en uopfordret ansøgning fungerer på den måde, at du går ind med en ansøgning og siger, jeg vil egentlig gerne søge job her. Og så kan det være, at det er dig, de ringer op først, når det er, at de mangler nogen. Fordi så ligger du i deres skuffe, og når de så en gang mangler nogen, de mangler til at komme og arbejde, så er det dig, de ringer op eller kontakter. Så er der den normale ansøgning, hvor du egentlig bare går ind med en ansøgning, når du kan se, at de søger nogen. Der er rigtig mange steder, du kan ligge en ansøgning. Altså, der er butikker, der er sådan skønhedsklinikker, især hvis du er pige, så er det sådan det. Dreng, der ved jeg ikke, hvor du kan ligge en ansøgning. Og der er tit nogen, der mangler nogle i slikbutikker og isbutikker og alle de her ting, så der er det bare at kigge, i hvert fald gå en tur op og ned igennem gågaden, så kig i deres vinduer, kig på deres skilte, søger de nogen, eller så gå ind på nettet. Og jeg kan anbefale, som sagt, den her hjemmeside, der hedder ungarbejder.dk, den kan jeg linke ned i beskrivelsesboksen. Den har jeg brugt rigtig meget, når jeg har søgt job og sådan noget.
Jeg håber, den her video har været på nogen måde hjælpsom eller noget, fordi der er faktisk folk, der har spurgt, om jeg ikke kunne lave sådan en video omkring det der med at være ungarbejder og det der med at søge job og alle de her ting. Så jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, må I da meget gerne give den et like, og så held og lykke til jer, der er over 13 med at finde et job. Hvis I vel og mærke godt kunne tænke jer et job, så er det selvfølgelig det, I skal prøve på. Jeg kan i hvert fald anbefale de her hjemmesider, jeg har lagt ned i beskrivelsesboksen, så tjek endelig dem ud. Og så håber jeg, at mine tips og mine råd og mine oplevelser og erfaring kunne bruges til noget. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Adios!